Rigsarkivet har 450 hyldekilometer arkivalier og bygger bro mellem fortid, nutid og fremtid. Rigsarkivet har hele Danmarks historie. Vi har også din historie. Det meste materiale, som er ældre end 20 år, er frit tilgængeligt for alle. Noget af det kan du se online, andet skal du bestille i arkivdatabasen DAISY og se på vores læsesale. Nogle arkivalier er dog ikke frit tilgængelige. Det gælder f.eks. materiale, der indeholder oplysninger om borgernes private forhold, og som er nyere end 75 år. Det er f.eks. privat, når det handler om strafbare forhold, helbred, sociale forhold, religion, seksualitet, politisk overbevisning og økonomi. Men du kan altid søge om tilladelse til at se materialet. Det kan du f.eks. gøre ved at udfylde en blanket på Rigsarkivets hjemmeside. Du skal give os nogle bestemte oplysninger, før vi kan behandle din ansøgning. Hvad er dit formål med at se materialet? Er det f.eks. til slægtsforskning? Er det en sag om dig selv, eller skal du udgive en bog? Derudover skal vi vide, hvad du vil søge om tilladelse til at se. Hvis du har fundet materialet i DAISY, kan du skrive en præcis henvisning til arkivskaberen, arkivserien, perioden og journalnummeret. Hvis du ikke har fundet det i Daisy, kan vi hjælpe dig på rette vej med at identificere sagen, hvis du oplyser. Hvem var parter i sagen? Hvad handlede sagen om? Hvor og hvornår fandt sagen sted? Når du udfylder blanketten, beder vi om forskellige oplysninger alt efter hvilken type sag du søger om at tilladelse til at se. Du får svar fra os inden for 14 dage, og svaret lander i din e-boks. Omkring 99% får tilladelse til at se det, de ansøger om. Hvis du får tilladelse, skal du selv bestille materialet i DAISY. Husk at skrive din tilladelses journalnummer, når du bestiller. Nummeret står øverst på din tilladelse. Inden du får materialet udleveret, skal du returnere din underskrevne tilladelse, enten via e-boks eller når du kommer på læsesalen. Det du skriver under på er, at du vil overholde vilkårene i din tilladelse. For eksempel begrænsninger af, hvad du må offentliggøre og videregive til andre. Nu er du klar til at gå på opdagelse i historien.